Velkommen til Øens TV, og velkommen til vores præsentationsrunde, om jeg kan sige det på den måde, af det, der foregår her på Bornholm i løbet af sommeren 2016. Vi så jo i sidste uge nogle byvandringer, og vi skal lige fortsætte, fordi der er så mange, så vi kommer til at fortsætte i den her udsendelse med at præsentere nogle af de her byvandringer. Så vi fortsætter, hvor vi slap i sidste uge. Men ellers det her, det er vores fodboldbane. Det er jo ikke fordi, de havde brug for en boldbane i fæstningstiden. De havde brug for en eksercerplads, så det er det der. I dag så er det bare vores fodboldbane, og så har vi en tradition. Kommer der skoleskib til øen, den svenske Biscaya eller den danske Givstage, så spiller vi fodboldkamp mod dem. En ting, der er helt sikkert herovre, det er, at vi vinder. Ikke sådan noget pjat med at tabe nogle gange, vinde nogle gange. Vi vinder altid. Det er jo ikke fordi folk her på øen er specielt gode til at spille fodbold. Det er hjemmebanefordel. Flere steder ude på banen, der kigger klipperne lige op igennem græslaget. Folk, der ikke er vant til at spille på sådan en bane, de kan ikke vente sig til bolden. Bare ældre banen, der rammer en sten, så det ser ret sjovt ud. Så området til den anden side, det hedder Rugemarken. Der har i fæstningstiden været dyrket en lille rugager. I dag der er systemet bare sådan, har man ikke så meget have, eller synes i hvert fald ikke, man har nok som fastboende. Så kan man gå herned, grave et stykke op, så har man igen en have. Nu har jeg selv nogle haver, de ligger over på Frederiksø. Det er selvfølgelig ikke mine, det er mine forældres. Og det første år, jeg skulle hjælpe dem med at dyrke det,
Jeg vidste ikke meget om havedyrkning. Jeg tog og satte 600 kartofler. Det var det. Det gik også rigtig fint sådan i begyndelsen. Men i slutningen af juli var der et kraftigt regnskyl. 70, altså 70 mm på en nat. Alt blev væltet. Alt blev vasket ud af jorden. Og overalt lå der sten tilbage på størrelse med halve mursten. Og før jeg skulle i gang med at grave kartoflerne op, så var der ukrudt over det hele. Det var ikke sjovt at grave have det år. Men der jeg gik og bandede allermest over det hele, så fandt jeg en kartoffel. Den var anderledes end de andre. Så blev det lidt sjovere at grave kartofler op, når jeg sådan havde fundet min helt egen kanonkugle. Ja, den er ikke så stor. Den var nu alligevel 250 gram, alt det samme som en pakke smør. Og den er helt sikkert fra 1808, for det er den eneste gang, der har været bombardement herovre. Og så var det altså sjovere at grave have, efter jeg havde fundet den. Andre steder på bastionerne, der ligger der nogle små gule huse. Det er bare nogen, der er opbygget på en gammel tomt. Det her, det er derimod det eneste, der er tilbage af de oprindelige ammunitionsdepoter. Så det er sådan et lille krudthus, man skal forestille sig, der har været på næsten hver eneste bastion hele vejen rundt. Så hernede, der er bygget et hul ind. Vi kalder det kasematten. Ordet kasemat, det er bare et militært udtryk for et ammunitionsdepot indbygget i en fæstning. Så det hul dernede, det er nøjagtigt det samme som sådan et lille krudthus. Så når vi her om lidt går videre, så kommer vi forbi hestehytten. Der har været hestestald i fæstningstiden. Det var ikke fordi, man havde brug for særlig mange heste. Det var ikke trækkraft og lignende til det, der havde man norske soldater. Altså dengang, da man begyndte at bygge hover, dengang, der hørte Danmark og Norge sammen, så var det noget mere praktisk at få fat i norske ingeniørtropper, der havde forstand på at med sten at gøre, i stedet for at få danske bønder hover. Så det er nordmænd, der har bygget det meste her på øen. Men altså sådan den første vinter herovre, man havde 300 mand med, da vinteren var slut. Det var kun halvdelen, der havde overlevet, resten var døde af sygdom. Det gjorde ikke så meget med dem, der døde, man kunne bare få fat i nogle flere. Det, der var problemet, det var dem, der havde overlevet, de brokkede sig. Når der var så mange, der blev syge og døde, så var det fordi, de sov ombord skibene. Det var koldt og fugtigt, de lå så tæt sammen, så sygdommene smittede meget. De, der havde overlevet, de brokkede sig så meget, så næste vinter, i stedet for at sove ombord skibene, jamen så fik de da lov til at ligge i teltlejre. Det område herfra og videre frem. Jeg kan ikke forestille mig, at det har været meget bedre at ligge i telt herovre om vinteren. De var trods alt mere tilfredse. Nej, de få heste, man havde i hestestallen, det eneste, der var vigtigt, var, der skulle altid være en frisk hest til den øverstkommanderende, så han hver dag kunne ride øen rundt og kigge ned på folket. Simpelthen den tids statussymbol. Det svarer til en rød sportsvogn i dag. Den hvide bygning heroppe, det er så vores kirke. Har I lidt fornemmelse for verdenshjørnerne, så kan I se, den vender helt forkert. En kirke, den skal være øst-vest-vendt. Vores den er næsten stik nord-syd. Oprindeligt var der heller ikke kirke deroppe. Kirken var oppe i store tårn. Men inde bag 3 meter tykke fæstningsmure, der var koldt, fugtigt og mørkt. Præsterne gennem tiden, de har klaget rigtig meget. Og endelig i 1821, så fik de lov til at flytte over i det, der tidligere havde været våbensmedie. Så det er, fordi den ikke er bygget til at være kirke, at den ligesom vender helt forkert. Så den gule bygning ved siden af, det er jo nærmest hjertet her på øen. Det er der, hvor der er elektricitetsværk og fjernvarme, vandværket styres derfra, skolen og sløjtsal og gymnastiksal, der offentlige bad, toilet og vaskeri. Den bygning er meget vigtig. Men første gang, der kom elektricitetsværk herover i 47 af 47, der var det en stor begivenhed med elektricitetsværk på Christiansø. Der kom en minister fra København, han skulle indvie det. Danmarks Radio var skulle transmittere fra begivenheden. Ham, der var fyrmester dengang, fyrmester Jacobsen, dels kunne han godt være en lidt sjov fyr. En ting, det kunne han helt sikkert se, det at ministeren skulle stå deroppe og trykke på en knap, det er en meget kedelig lyd ind til radioen. Så under åbningen, i stedet for at stå deroppe, så gik de ned på havnetoiletterne, så trak ministeren i toiletsnoren, det giver sådan lidt bedre lyd. Ej, det har nok også været umuligt med den tidsmaskine at sende dernede fra.
Jeg fortalte om, at da man begyndte at bygge herovre, så byggede man jo først store tårn her på Christiansø. Det tog et år. Så gik man i gang med lille tårn over på Frederiksø. Det tog to år. Det var ikke fordi, det var mere besværligt at bygge lille tårn. Det var på grund af noget, vi også har i dag. Politiske stridigheder over i København. I København kunne de simpelthen ikke blive enige om, hvordan det tag skulle se ud. Skulle det være kegleformet, som det endte med at blive? Eller skulle det sådan være løgformet som minaret? Det tog et år ekstra at diskutere det. Heldigvis så valgte man denne kegleformede trækonstruktion. Den er nemlig meget solid. Hvor solid den er, det fortæller en lille historie om, som min bedstefar fortalte mig. Han var født i 1899-1899, og da han var en lille dreng, han har sådan været en 5-6 år gammel, da det skete. Så var der en mand, der havde besluttet sig for, han ville vælte lille tårn. Deroppe om tagets spids, der blev fastgjort noget kraftigt tovværk. En masse fiskere skulle stå og hive og slide i det, men det kunne ikke lade sig gøre at vælte lille tårn, simpelthen på grund af den kraftige tagkonstruktion. Måske lyder det mærkeligt, der var en mand, der ville vælte lille tårn, men øen her har en sort periode i sin historie. Fra fæstningstiden sluttede indtil 1906, der var det en mand, der hed købmand Rønne, der havde forpagtet øen. Han var interesseret i én ting, det var at tjene penge. Alting fik bare lov til at forfalde. Ser man billeder fra den tid, så står alle husene i rå sten. Der blev hverken brugt penge på puskalk eller noget. Når bygningerne var tilstrækkeligt faldefærdige, så blev de revet ned. Stenene solgte til højestbydende inde på Bornholm. Og hvis han havde kunnet vælte lille tårn, så havde der været rigtig mange sten at sælge af. I dag i Lille Tårn Museum går man op på øverste dæk, så er der en model af, hvordan øen har set ud i fæstningstiden. Kigger man på den, så kan man se, at især på Frederiksø, der er det næsten kun halvdelen af bygningerne, der er tilbage i dag. Resten de er nedrevet i købmand Rønnes tid. Men det, der ellers i fæstningstiden var vigtigst med Lille Tårn, måske ikke lige militært set, men helt sikkert for befolkningen, det var på andet dæk. Når man skulle more sig, man skulle til bal, så var det der, man gik hen. Og når man gik til bal på et helt rundt dansegulv, så sagde man, at man gik til bal på månen. Navnet det er stadigvæk bevaret, den gule bygning, der ligger med rød dør i gavlen. Det er vores forsamlingshus, og vi kalder det stadigvæk at gå til bal på månen. Vil I forbi? I må gerne. Ellers neden for Lille Tårn, der er der en gul bindingsværksbygning. Det er den gamle smedje. Lige til højre for den, så er der en hytte med gavl herimod. Det er bådsmandshytten. En bådsmand, det er sådan stillingsbetegnelsen under en los. Og både los og bådsmænd, det var der meget brug for herovre i fæstningstiden. For ser man på området fra Frederiksø og ud til Græsholmen, det er den store beboede ø derude. Så er der kun en smal sejlrende derimellem. Videre fra Græsholmen ud til Tat, det er skæret med fyrtårnet på. Der er lavt vand hele vejen derud, og man skal en kilometer udenom Tat for at komme fri af alle skærene, så det var vigtigt, at skibene blev låset rigtigt ind. Det er også grunden til, at Lille Tårn er bygget, hvor det er. Kunne man beskyde den smalle sejlrende, så havde man dækket et rigtig stort område. Ellers over på Frederiksø, så er der også den gamle kaserne, og derovre er det den oprindelige, der stadigvæk står der. Men altså sådan, hvis I har læst om, hvor jeg præsenterer mig selv, så står der, min familie siden 1825-1825 kommer her fra Christiansø. Det passer bare ikke. Min familie, vi kommer ikke fra Christiansø. Vi kommer fra Frederiksø. Det gør jo en forskel. Da mine forældre de blev gift, dengang der skulle man være gift for at få en lejlighed. Så min far, han boede stadigvæk hjemme hos sin gamle far. Jamen så fik de tilbudt lejlighed i gaden på Christiansø. Det var der ikke mange, der kunne forstå, de tog imod. Man kan da ikke bare forlade sin fødeø. De ville synes, det var mere logisk. Mine forældre var blevet boende hjemme hos min gamle bedstefar, indtil der blev noget ledet på Frederiksø. Så da jeg var 7 år gammel, og vi flyttede over i det gamle sygehus, så var der mange, der kom hen til min far, slog ham på skulderen og sagde, det er godt, du vender hjem igen. Jamen det her med øerne, det er jo fra gammel tid. Der har Christiansø altid været den fine ø. Det var her kommandanten, købmanden, præsten, lægen, alle de fine, de boede her. Over på Frederiksø, der siger vi til gengæld, at vi kommer fra den rigtige ø. Nu når vi er kommet øen rundt, så er vi kommet tilbage til de bygninger, der er vigtigst i dag. Hernede er butikken, så kommer Kro Hotel og Restaurant. Hytten heroppe, det er kiosken. Selve den gule bygning herinde, det er det, der har været bolig for nøverskommanderende i fæstningstiden. Men ellers så må jeg endelig bare stille spørgsmål, hvis der er noget, jeg gerne vil vide mere om. Jeg ved alt om øen. Jeg kan ikke nå at fortælle det hele på en time, men altså, sig endelig til, hvis I har spørgsmål.
Altså, det er her om sommeren. Og hvis du har et godt jobtilbud, så siger jeg ja tak. Men jobsituationen på Bornholm, den er sådan ikke fantastisk. Så indtil videre har jeg været arbejdsløs om vinteren. Nej. Altså, både og, ikke? Nogle lystbåde, de kommer og har hunden med, så må man være nede på havnen. Men sådan som jeg fortalte om, at æderfuglene ligger herovre, så går det ikke med hunden. Og altså også isvinteren, jeg mener, det var den, der var i 87-88, i 87-88, der kom der en ræv vandrende over isen. Den blev også skudt med det samme, ellers var det blevet rent blodbad, altså. Hvor længe var de russiske, altså sovjet? Nå ja, men det var inde på Bornholm. Man mærkede ikke som sådan noget til det herovre. Men det var jo et års tid fra 4. 5. maj og så til, var det 9. maj, 10. maj? Jeg har brug for hjælp. Jeg ved alt om Christiansø, men altså det der udenom, det er... Nej, det vil jeg også sige, den måde, som man omtaler tingene herovre på. Altså, vi er på øen, man kan også godt kalde det Christiansø. Så kan man jo tage ind til landet eller fastlandet, det er inde på Bornholm. Og så har man en mulighed mere her i verden, det er, at man kan tage over. Når man tager over, så er det lidt ligegyldigt, om det er København eller USA eller hvor det er henne. Og det siger altså noget om, at man er vigtigt. Det er det her, og så Bornholm kan betyde noget, og resten af verden, den betyder ikke rigtig noget, når man er her. Så lyssende var det ikke her? Nej, ikke som sådan, nej. Der, hvor man så nåede til det, det var jo der lige efter befrielsen for resten af Danmark, hvor alle flygtningsskibene kom sejlende forbi, og man så, at russerne de kom ind over og bombede det hele. På sådanne tidspunkter, der har der været flygtningsskibe, som har prøvet at søge nødhavn her på øen. Altså her på øen, alt, det er jo bare samlet her omkring havnen, alt beboelse. Så når der lå sådan et flygtningsskib i havnen, jamen så var man bange for, at russerne ville komme ind over og bombe, og så havde man selvfølgelig luftalarm. Andre steder, når der er luftalarm, så går folk i kældrene. Det kan man ikke herovre. Det, man kunne gøre, det er, over på Frederiksø, der gik man i Lilletårn. Der er ret tykke vægge, så håbede man det bedste. Her på Christiansø, der gik man ned i Kongens Have, og så håbede man også det bedste. Og heldigvis, så skete der jo ikke noget. Altså, nærmest bare én bombe, så havde havnen været væk, ikke? Så. Jamen, ellers må jeg have en god sejltur hjem. Det har frisket en lille smule, kan jeg godt mærke, men det gør ingen forskel for jer. For når I skal hjem af, så har I medvind, så I mærker det slet ikke. Og ellers kommer I tanke om nogle spørgsmål, så inde på Facebook Lokalguiden Tore, der kan I altid stille spørgsmål. Ja, nu er vi så kommet her til Ruths kryddersild, som er jo en helt speciel sild, der er lavet på en helt bestemt måde. Og Rikke står og sælger sild her i dag. Og Rikke, det er jo datter til Ruth. Og Rikke, vil du ikke lige fortælle os historien om silden her? Jo, selve opskriften er en gammel familieopskrift, som min farmor har lavet hjemme i køkkenet. Og hun dør så i 1967, så der får min mor det her lokale. Og så går hun i gang med at lave sild, og det er her endnu. Og min mor så er gået på pension, og nu er jeg her og laver sild. Men der er jo noget med, at det er jo en helt speciel opskrift, ikke? Også som du selvfølgelig ikke vil røbe. Nej, det er jo selvfølgelig smagen, og det er jo så den krydderblanding, der er i, som er hemmeligheden. Fordi sild er ikke nogen kæmpestor videnskab, men der er selvfølgelig nogle grundlæggende principper, hvordan man
arbejder med sild. Men det, der er hemmeligheden, det er jo så den krydderblanding, hvor jeg får krydderierne hele, og så maler jeg dem på en kaffemølle, og ikke engang min ansat ved, hvordan det foregår. Så det er bag lukkede døre. Kan du leve af at sælge sild her til turisterne om sommeren? Nej, ikke kun turister. Jeg sender væk fra øen. Det er ikke, det svarer sig kun med turister. Du eksporterer til fastlandet? Ja, især til jul. Altså til mange forskellige steder. Primært hovedstadsområdet. Ja. Så det hjælper på det, at man så kan leve af det. Ikke? Ja. Nu er du jo Christiansøbo, eller ja. Skal vi sige Frederiksøbo? Jeg ved ikke, om du bor på Frederiksø eller Christiansø. Der er jo store forskelle. Ja, for søren. Ja. Men hvordan er det at bo på Frederiksø? Jamen, jeg er rigtig glad for det. Jeg har været 20 år væk fra Frederiksø, og så var jeg så heldig at komme tilbage og kunne få et sted at bo på Frederiksø. Og det er jo bare som at komme hjem. Det er jo mit barndomsområde. Så jeg kender hver en sprække og hver en sten. Og det, ja, det er bare fantastisk. Men der må være nogle ulemper og fordele naturligvis også ved at bo på sådan, hvad skal vi sige, for nogen i hvert fald at se som et øget sted. Hvordan betragter du det? Jamen selvfølgelig er der det, og det kan også faktisk, selvom man ikke tror, det er ensomt at bo herude, hvis man af en eller anden grund ikke trives. Nu trives jeg her, men jeg har da også set folk, der ikke trives, og så rejser de faktisk inden for overskuelig tid. Og med børnene er det svært, fordi de kan nå at få kammerater, og vupti, så er de rejst igen. Og det er nok det, jeg synes, der har været allersværest med for mig at bo her. Det har været at se, når mine børn har været ked af det, fordi deres bedste ven er flyttet. Så, men ellers så har jeg det sådan, jamen, hvis man vil være her, så må man jo finde ud af det, og give lidt her og der, og ja, være samarbejdsvillig og tage tingene, som de kommer. Altså, og kæmpe for det, man vil. Så går det sgu nok. Så du er født her, og du har ingen planer nu om at flytte fra øen igen. Du har været over i 20 år, siger du, men er det så nu her, du har besluttet dig for at blive det resten af dine dage? Det ved man aldrig. Det ved jeg ikke. Altså, indtil videre har jeg planer om at blive her. Men jeg bliver jo også ældre, og det er hårdt arbejde det her, så jeg ved ikke, om jeg holder, hvor længe jeg holder, men jeg bliver her, så længe jeg holder. Altså, det, jeg har ikke planer om at flytte, det har jeg ikke. Det er 12 år siden, jeg kom tilbage. Så det er bare min hverdag og mit liv her, og det er jeg glad for. Ja, men du skal godt takke, Rikke, og vi ønsker dig held og lykke med produktionen af de her meget specielle, velsmagende sild, kryddersild. Tak skal du have, ja. Ja, vi siger tak her fra Ruts hjemmelavede sillefiléer, og tak til Rikke. Ja. Jeg sidder her sammen med Lizzie Lindbø og Kai Nielsen, som har været på Christiansø for første gang i deres liv. Og de har også været med på den her rundvisning, som Tore har givet her. Og Lizzie, hvordan har det så været? Det har været rigtig spændende, og hun er vældig charmerende. Og fortælle sådan nogle dagligdags historier, samtidig med, at vi så alt det smukke, der er at se her over Christiansø. Var der noget, der overraskede dig af det, som du fik at vide? Jamen, nej, der var ikke noget, der overraskede mig, men jeg bliver alligevel fascineret af den der, et barn, der er opvokset her på Christiansø, og aldrig har været andre steder. Hendes fortællinger om, hvordan hendes liv det har været, samtidig med, at hun guider os rundt på øen. Det synes jeg, det var altid også. Nu kommer du jo fra Brønderslev. Hvad vil du sige til at skulle bo på sådan en ø her fast? Jeg vil få kulder, hvis I ved, hvad det betyder. Ved siden af har vi Kai Nielsen, som er fra Løkken, også oppe i det nordjyske. Kai, hvad fik du ud af den her rundvisning med Tore i dag? Ja, det var dejligt. Hun er en fantastisk pige til at fortælle. Og det overraskede mig. Det var nok af de forhold, de har levet under for ikke så mange år siden da. At de fandtes. Hun var opvokset på 37 kvadratmeter eller sådan noget i den ret. To voksne og to børn kunne være der i. Ja, lidt mindre end det, du bor i dag? Ja, det er mere, meget mindre. Men det er en fantastisk oplevelse at komme over. Og se de der dygtige håndværkere, de var dengang.
For det var de jo, for de kunne forme stenen, så de kunne få dem til at ligge, og de ligger der i dag. Nu sagde hun godt nok, at det var ligesom, de var ved at skride, for det er jorden imellem, det regner væk, men det ser fantastisk flot ud, det der. Hvad siger du til at skulle flytte ud på sådan en ø her, som Christiansø? Jeg kan ikke leve herude, men jeg kan godt leve på Bornholm, det tror jeg. Det er en fantastisk flot ø også. Så. Du skal have tak, Kai. Og tak, Lise, for det, I ville lige komme med en kommentar her. Så vi slutter her. Og når man jo kommer fra Christiansø, ja, men så er det jo ganske naturligt, man kommer sejlen ind til Gudhjem. Skal vi ikke lige kigge ind på en byvandring her med Hans Jørgen og Kisser Lund her i Gudhjem? Lad os lige følge med et øjeblik. Efter vi kom væk fra havnen, er det blevet nemmere at høre, hvad vi sagde? Ja. Godt. Fordi jeg tror det var noget med, at der var støj dernede, som gjorde det svære. Og det var? Det er bymidtestøj. Ja, bymidte. Ja, men det er jo byens centrum i Gudhjem. Vi er jo ikke en by, vi er jo et fiskerleje. Vi har ingen torv, så center det er i havn. Man kan sejle alligevel center om sommeren dernede og center heroppe om vinteren. Det er jo Tjømange eller i Brygsen. Ja. Ja. I Tjømang? Der er ingen fisker. Nej, fiskerne, de har ingen fisker for tagen nu, den sidste, vi har tilbage. Er vi her? Så tror jeg, vi ved, hvad der. Ja, så i 1890'erne, så er Gudhjem Inge i en rivende udvikling. Der er kommet en masse, der er flyttet til fra Christiansø, efter man har nedlagt fæstningen derude. Og man fordobler antallet af beboere. Og den gamle middelalderkirke, som jo er bygget af tyskerne, Sankt Anne Kapel, den er blevet for lille. Så derfor bygger man i 1893 Gudhjem Kirke. Og det er alle jo meget tilfreds med. Vi skal have en stor kirke. Men så kommer problemerne. Fordi skolelæring, Ingvar Jensen og præsting, som bor i Østerlars, de vil over med den her gamle kirke. Den vil de ikke have mere. Så de beslutter, at den skal sprænges i luften. Og så samles der en forening, som hedder Kapellets Venner. Og hovedmanden bagved, det er Nyland, Stefan Nyland med Nylandshytten, har vi liggende herude. Og de skriver til Nationalmuseet og siger, vi vil ikke have den revet ned, vi synes det er forfærdeligt, den skal bevares. Og det brev sender man, og så får præsten besked fra Nylandsmuseet, eller fra, hvad hedder det, Nationalmuseet, han må ikke røre den. Og hvad gjorde de så? De synger sig at sætte dynamit til alle væggene. Og I kan jo se, hvor kraftige vægge der er. Så det betød jo, at vinduer og tag, de røg rundt omkring her, fordi der skulle så meget dynamit til at sprænge det i luften. Og kalkmalerierne regnede ned over dem. Det var jo ikke så godt, så kom Nationalmuseet, og der stod tilbage, hvad der er nu. Og der blev de jo virkelig vrede. Og så, jamen, det var jo noget forfærdeligt noget, og som straf tog de vores alter og vores prædikestol, som vores alter er det ældste i Københavns stift. Meget, meget fint gammelt gyldent alter. Så vi havde en kirke uden alter og prædikestol, indtil vi fik en meget dygtig provst, som hed Nepper Christensen, og han skrev ud, og så må vi ikke få det tilbage. Og så måtte en af vores lokale tømrere ud og hente det, og det var med hiv og sving, for de ville ikke aflevere det på Rønne Museum, for det var det bedste, de havde. Men han fik det med, og kunstmaler Høm har så malet op. Og der, det står så i Dør Inge Gudhjem Kirke, og kom til Børges i 1961. Så helt fra 96 til 61 havde vi det ikke, men det har vi i Dør. Ja, så når vi ikke mere byvandring i denne omgang, men vi vil præsentere flere muligheder i næste uge, så følg med i næste uge. Tak for nu, og tak fordi du hang på gensyn.